ready. Two track. Wild child. Your best get ready. Move. This is that move shit. This is that live shit. This is that. Michelle, også kendt som The Juice, har en meget smuk penis. En lige penis. Det gyldne tårn. Jeg skal tige stille. Kom nu, stop ind! Kom nu igen.
Hvad skal jeg lave nu? Jeg kan også godt lide at køre blod på men jeg tænker, at du må ikke være på, så det er ikke sådan, at du tror det. Ja, han kommer ikke på plads. Ah, ja, det er løbet. I brug måden på. Hvordan har bænken været? Jeg har ikke med at bænken på vores grænsen, så er det god måde. Super Bowl, så siger jeg. Åh, hvad er det? Det er det bedste ting, der har jeg smagt. Så kunne du ikke have Michel? Michel? Filmer du nu? Ja, den røde knap, den filmer nu. Okay. Jamen, det havde været ærgerligt at stå bag efter, ikke? Kom så! Sådan! Tryk! Det går væk! Kom nu! Sådan der! Kom nu, Michael! Der er masser. Det går væk! Kom nu! Kom så! Kom nu! Tryk! En til. Tryk! Der er samme nu, Michelle.